Outdoor Research Fotostory Kommunikation ITA af Karina Bisgaard Andreasen. Vi har analyseret Outdoor Research hjemmeside ved hjælp af kommunikationsmodellen, hvor afsender selvfølgelig er Outdoor Research, og så deres indkodning, som handler om, hvordan selve budskabet det bliver udformet. Det er, at deres betoning af produkterne, den er meget positiv, og deres beskrivelse af produkterne er ikke særlig teknisk, da der ikke er anvendt tekniske begreber eller farver. Og inden man klikker ind på et bestemt produkt, så er der skrevet minimal tekst på hjemmesiden, og det gør, at hjemmesiden den forbliver overskuelig, men samtidig kan man stadig finde den information, man opsøger. Billederne på hjemmesiden den appellerer i høj grad til aktive mennesker, så de kommer tæt på deres målgruppe igennem deres blog og artikler, hvor man også kan se, at det henvender sig til naturaktivitetsinteresserede. Budskabet det er, at deres produkter de egner sig til al aktivitet i naturen, både på eliteniveau og på fritidsbasis. En støjfaktor det kan fx være prisen, da den vil sortere nogle mennesker fra. Prisen det kan have en varieret effekt, fordi den kan både gavne og skade omkostningen. Og så en anden støjfaktor er, at unge mennesker de ikke vil købe tøjet, da det er for dyrt, og det ikke er noget, man sådan har råd til. Modtageren. Outdoor Research de har en bred målgruppe af folk, og det er alle dem, der godt kan lide at være aktive i naturen, og så herunder især empty nesters, da de har tid til at tage ud og opleve naturen, og de har også råd til det, fordi de ikke længere skal forsørge deres børn. Feedback det er, at i en stor del af tilfældene, hvor folk de så er inde på den her hjemmeside, så vil de sådan købe deres tøj, og det er sådan effekten af hjemmesiden. Så her ser vi SWOT-analysen for det amerikanske marked. Deres styrker det er, at i USA der er produkterne fine, fordi de har faciliteterne til det. Det der med bjerge og sådan noget, fordi Outdoor Research produkter de er lavet til ekstreme klima og temperatur, og det har vi ikke i Danmark. Svaghed det kan være prisen, da der er mange folk, som ikke har særlig mange penge i landet. Procentvis er folk ikke så rige, og derfor vil det være en større virtuel firewall for dem i forhold til f.eks. i Danmark. Og muligheder det er nye markeder, samarbejde med nye partnere og trusler, de kan være billigere og bedre alternativer. SWOT-analysen i forhold til det danske marked. Styrker det er, at de appellerer til emptiness-målgruppen, da de vil have penge til at kunne rejse uden for landets grænser, og så komme ud til de klimaer, som er vist på billederne. Svagheder det er så, at de reklamebilleder, som er til at finde på hjemmesiden nu, de ikke er særlig meget relevant, eller ikke er særlig relevante i Danmark. Så Outdoor Research de bliver nødt til at skabe et behov hos deres målgruppe, og det kan man ikke have i Danmark, hvor billederne simpelthen ikke appellerer til en. Og man kan også sige, at prisen også er en svaghed, da nogle af produkterne har en pris, der er sat relativt højt. Dog kan man også sige, at det også vil være et problem i mange andre kontekster. I Danmark vil det ikke være et så stort problem, som der er i USA. Mulighederne det er så, at der er mulighed for at sælge i hele landet i fritidsbutikker, og trusler det så igen billigere alternativer. Kampagnens svagheder de kan godt blive til styrker. Det kan man fx gøre, hvis man skulle markedsføre selv i Danmark, så skal man i stedet for bjergbestigning og vandring sætte mere fokus på FDF'er, ski, kælke, jagt, fisker, løbeture, cykling og sådan noget. Evalueringsmetoder og formålet for dem, det er at se, hvordan danskerne de reagerer på de eksisterende kampagner og få indblik i, hvordan reklamerne skal se ud for at sælge mest muligt på det danske marked. Vores 3 evalueringsmetoder det er et interview, en voxpop og en tænke højt test, som jeg vil komme dybere ind på. Vi har lavet et interview af en dame, som er aktiv på den måde, at hun cykler, løber, går til dans og styrketræner. Hvor vi blandt andet spurgte hende om, hvad hun går efter, når hun skal købe ting, og hvorfor at hun går efter de ting, og hvad hun tænker, når hun har set logoet og sådan noget. Og andre spørgsmål, som står her i PowerPoint.
det vi fik ud af den her analyse, det var, at hun går efter udseende og pris, og hun kan dække til mærket i forvejen. Og så tænker hun, at logoet det kan være lidt misvisende, da det kan ligne et cykelfirma. Og så synes hun, det er en god ting, at deres produkter de ser ud til at være meget holdbare. Og så i forhold til, hvad dansk natur er, så har hun tænkt, at det er flade stier. Vores vokspop, den lavede vi ude på Nytorvet, mener jeg det var, hvor vi havde en række spørgsmål og nogle billeder, og vi ville vise dem, vi mødte på vejen. De fleste, som vi mødte, de ville ikke købe produkter fra Outdoor Research, fordi de hellere ville købe fra brands, de kender i forvejen, som f.eks. The North Face og Fjällräven. Iblandt dem vi spurgte, så var der ikke så meget kendskab til mærket generelt, men de kendte godt andre mærker, som solgte eller sælger de samme produkter. Folkene de tænker meget på kvalitet, når de skal købe produkter, og så viser vi nogle billeder fra deres hjemmeside, og det forbinder de ikke med Danmark, men mere med ferie og oplevelser. Vores sidste evalueringsmetode, det var en tænke højt test på hjemmesiden, hvor vi spurgte 4 personer, eller vi fik 4 personer til at kigge på hjemmesiden, og så tænke højt om, hvad de så. Og alt i alt, så synes de faktisk, at hjemmesiden er meget overskuelig, men de kunne godt bruge noget dansk tekst. Så synes de, det er lidt træls, at tøjet det kun er vist for sig, men ikke på modeller, så man får ikke rigtig sådan en idé om, hvad den pasform er. Og så synes de faktisk ikke, at der er så meget fokus på, hvad firmaet vil sælge, men mere sådan oplevelsen. Og så er der lige en fejl med, at baggrunden den ikke følger med, når man ruller nedad, hvilket godt kan være ret forstyrrende. Og så synes de i forhold til det at sælge i Danmark, at der måske mangler regnjakker og andre ting, man sådan har brug for i det danske klima. Opsummering. Hvad fandt vi ud af? Altså det vi gerne vil ændre for Outdoor Research, det er, at vi vil have folk til at opnå kendskab til mærket, da det på den måde så vil sælge bedre i Danmark. Danskere de køber nemlig kun produkter fra mærker, de har et godt kendskab til. Og derudover så skal det også markedsføres i forhold til den danske natur, så de danske købere kan relatere til de situationer, som Outdoor Research sætter deres tøj i. Fordi med deres nuværende kampagner, så sigter de efter en målgruppe, der har en ekstrem natur tæt på sig. Og det er der bare ikke i Danmark. Vores undersøgelser de har vist, at danskerne de forbinder de billeder, som der er på deres hjemmeside nu med ferie og udland. Og det er måske lidt sådan fjernt fra den danske hverdag. Vi har så valgt at lave 2 kampagneprodukter, hvor den ene skal være en reklame, og det andet skal være et product placement. Men nu vil jeg starte med at komme ind på reklame. Og vores krav til reklame, det var, at den skulle nå ud til så mange som muligt, så vi har en bred målgruppe og får skabt noget kendskab. Folk de skulle kunne se reklame flere gange, og der skal reklameres med dansk natur. Derfor så har vi valgt at lave en reklame, der skal hænges ved busstopsteder, da den vil nå ud til mange. Vi har valgt at placere reklame på buskurerne, så man har tid til at stå og kigge på reklamen og tænke over, om tøjet det appellerer til en. Og så er der også tid til, at man kan scanne QR-koden og se, hvad det er. Grunden til, at vi har valgt det billede, vi har valgt på plakaten, som ses her, det er, at den viser noget dansk natur, og så er der nogle appelformer, hvor f.eks. patos, at det er, at billederne de snakker til modtagernes følelser, men overtager modtageren ved at appellere til modtagernes følelser, så altså sådan, man sætter modtageren i en bestemt sindsstemning med det her billede. Overvejelser omkring plakaten, det er, at vi har overvejet at logoet det skal være i øverste venstre hjørne, fordi man læser fra venstre til højre. Baggrundsbilledet det skal tunes lidt ned i forhold til tøjet, som skal være i forgrunden, fordi man skal være opmærksom på, at det er det, vi vægter højest. Så har vi valgt den her baggrund, fordi den er tættere på dansk natur end den natur, man har set som Outdoor Research repræsenterer nu i deres kampagner. Og så QR-koden skal så være i nederste højre hjørne, da det også følger læseretningen. Og hjemmesiden den skal være placeret i bunden af plakaten, så folk de kan se mere om produktet, hvilket så også følger læseretningen. Og så skal den være kønsneutral, så der både er kvinde- og mandetøj på plakaten.
valgt at lave vores plakat i det format, som hedder en outdoor poster, og det er dem, man kan finde ved busstopsteder. Vi har brugt AIDA-modellen, eller vi har analyseret den med AIDA-modellen, hvor attention det er den røde jakke og blå bukser, som fanger øjet, fordi det er stærke farver. Interest det er så logoet for Outdoor Research, som skaber en interesse, da man ikke kender mærket og måske undrer sig over, hvad det er. Desire det er så, eller det bliver skabt af baggrund, da man kan se, hvordan tøjet det bliver sat i sammenhæng med naturen, og man får lyst til at købe noget tøj, det kan være, eller det kan holde til at være udenfor. Og action det sker så ved QR-koden af hjemmesiden, da man kan sådan se mere om det. Og man kan så også se på vores plakat, at der er Sportsmasters logo, og så tænker man, at man kan købe det i en fysisk butik, hvis man synes, det er nemmere end at finde det på nettet. Og vores andet kampagneprodukt, det er så det her product placement, som er, hvor vi vil i storcenter opstille stander, som viser tøjet frem på mannequiner, sådan at folk de kan se, hvordan det hænger ud i forhold til, hvis det bare hang på bøjler. Og så vil vi sørge for, at der er faciliteter til, at man kan prøve tøjet. Man kan ikke, når man går i storcenter, så kan man ikke undgå at gå forbi, uden at lægge mærke til standerne, fordi at det er i torvet i et center. Der skal også være nogle kompetente medarbejdere, der fortæller om tøjet, og så derudover skal vi så arbejde sammen med en sportsbutik i det her samarbejde, eller i det her tilfælde er det Sportsmeister, som man så henviser til, som i deres butik vil have flere modeller fra mærket, man så kan gå ned til. Vores poster, den skal også hænge ved standeren, så vi kæder kampagnen sammen, og vi så skaber den her røde tråd med, at det er noget, som kunden har set før på de her busfly. Så vores plakater fra reklamen, der refererer til vores anden kampagne, det er, at der placeres tre plakater, som man kan se det fra flere vinkler. Og så skal kampagnen foregå over 2 måneder, for at vores målgruppe den har en mulighed for at nå at skabe kendskab til mærket. Fordi hvis kampagnen har en kort tidsperiode, kan man risikere, at den ikke får den ønskede effekt at se, som vi gerne vil have. Vi vil så starte med kun at køre vores plakater, som I så før, i 4 uger, før at det første product placement det bliver afholdt i weekenden i den 4. uge. Derefter så kører vi så med 2 uger med plakater og en product placement i weekenden for den anden uge, og så yderligere 2 uger med plakater. Og så skal det også lige siges, at vores plakater de er sat op i forskellige busstopsteder rundt i landet, i de større byer, og dem genbruger vi så til det her product placement, for at skabe den her røde tråd, så målgruppen den kan genkende, hvad det er, de har set ved bussen. Og vi vælger at prioritere de store byer over de små, da der kommer langt flere her i de store byer, og så ligger der også flere sportsbutikker tæt på. Og så afslutningsvis, så vil jeg så sige, at det vi har fundet ud af, der skal til for at Outdoor Research bedst muligt kan komme ind på det danske marked, det er ved at skabe kendskab til brandet. Og det føler vi har gjort med de 2 kampagne ting, vi har valgt at gøre eller ske. Og her ses så vores tidsplan, som vi har lavet her i